please. Hej. Han er ude. Fortæller du ikke bemærke? Nej, den er ikke så meget længere. Du får en 500.000 for at spille dum, okay? Er det bedre, eller hvad? Okay. Vi kan godt tage den sådan der. Men så går det... Okay. Hvem lavede jelly det her land før jeg gjorde? Ikke nogen. Kunne have været på choppen i en banger-studie, men jeg rapper ind i telefon. For jeg locked up for nogle håndører, som om jeg ikke har set en million. Og det fucked up, men det er sådan der. Det er real life en fiktion. Jeg har været på gaden, det kan gerne sige gå for også den stempel. Jeg har været i cellen, og det er en simpel faktion. For jeg sidder i fængsel, som Pablo Picasso. Melder kun rød med en pensel. Ay puto, que paso. Du kan samle som denzel. Vil du virkelig gerne ind i junglebogen, kommer hils på Shere Khan. De her rappers ligner lidt min efterkommer, jeg så træt af hver far. Har dæmoner i mig, som der snakker til mig, jeg så træt af hver rar. Så behold jer fra mig, for jeg sulten, når I ligner retter herfra. Jeg har også brug for gave-inspiration. Ønsker du dig sådan noget krøllecreme?